Skal man købe juletræer, jamen så kan det også lade sig gøre her på markedet Jul i Dragør, hvor vi befinder os denne dag og har hyggelige snakke med mange forskellige af dem, som har boder herude. Og Sten står ved siden af mig nu. Sten, hvad er det her for noget, vi står ved her? Jamen det er jo juletræer ved siden af det dragemarked, hvor julekalenderen blev optaget. Forrige år blev vist i julekalenderen sidste år. Det, der hedder Tidsrejsen. Ja, det er det. Men Sten, du har juletræer her, og hvordan fungerer det for folk? Er det sådan, at du pakker dem og sådan noget? Fortæl lidt om det, du har her. Jamen, det er mest stamkunder, der kommer, men så kommer de og finder et træ, og nogen skal have det pakket ind, nogen skal ikke. Lokale, der skal gå, får det som regel ikke pakket ind, og alle i bil skal have pakket ind. Og så kan de få slå en fod på, hvis de vil have det. Så der er god service på alle punkter her? Fuldstændig. Og vi leverer også gratis. Okay, altså leverer det hjem til folk? Ja, altså på helst i Dragør. Ja, helst i Dragør. Ja. Måske i byen ved siden af, eller et eller andet, hvis det er. Ja, hvis det er. Så kan I godt lige udstrække jer til det. Ja. Så der kan man altså aftale mere her på markedet, hvis man skal købe et juletræ. Men Sten, hvordan er det med sådan nogle juletræer? Er der forskellige størrelser, eller er det sådan en gængstørrelse, I har her, eller hvad sker der med det? Ja, vi har alle størrelser. Vi har små, noget vi kalder små, og mellem og store. Og prisen afhænger af højden. Og hvordan har du erfaring med det fra andre år, selv juletræer? Ja, jeg har været nogle år. Her på Dragemarkedet? Ja, det er jo ikke Dragemarkedet. Eller juledrage hedder det selvfølgelig. Ja. Har du solgt juletræer andre steder inden, eller hvordan har det været? Nej, aldrig. Og hvordan er det kommet op, at du skulle være her? Ja, jeg havde en kammerat, som solgte juletræer. Og så skaffede han juletræer, så solgte jeg dem. Og så fandt du altså ud af, at det godt kunne lade sig gøre her? Ja, det er meget hyggeligt også jo. Går det godt i spænd med sådan et julemarked, hvor der også er gløgboder og pandekageboder og jeg ved ikke hvad, alle mulige herlige ting her? Ja, det giver en del mere liv jo. Det gør det. Der kommer mange mennesker ind fra byen også. Okay, det oplever jeg også. Ja. Og folk kommer over, og er det sådan, at nogle af dem har nogle spørgsmål om de forskellige juletræer, eller hvordan er der en konversation med dig og kunderne? Jamen, de vil alle sammen have et Normannsgran. Det er det eneste, de ved, hvad er. Der er også noget, der er Nolis og Blågran. Det ved egentlig ikke, hvad er. Det har vi heller ikke. Så vi har Normannsgran og rødgran. Der kommer nogle enkelte, som altid skal have en rødgran, som det var i gamle dage. Og det har vi også. Ellers skaffer vi det. Hvis du lige skulle sige forskellen på Normannsgran og rødgran, bare lige for ikke noget meget teknisk, men bare lige sådan en definition af det? Ja, et Normannsgran, det er lidt kraftigere i nålene. Står lige og kigger samtidig. Ja, endelig. Det er bare godt. Det er godt at have tingene. Og de stikker ikke rigtigt. Og så holder nålene i... Jeg tror, de her er fældet sidste søndag. Hvorhen er de øvet fra? I Tølløse. Okay. Og de holder jo... De eksporterer også til Tyskland jo. De holder jo 8 uger, de nåle. Hvis du kører en rødgran, det kender man fra da vi var børn. De har jo ikke nål på, når man bærer det ud af døren juleaften eller dagen efter. Så er der ikke... De falder af. Men der er nogen, der altså gerne vil have det stadigvæk for at holde den gamle tradition. De skal have det gode gammeldags. Men Sten, er du selv med i processen? Nu siger du, at du er fældet i Tølløse. Henter du dem i en bil, eller er det kun her, du står som salgsmand? Nej, jeg er oppe og mærker dem og udvælger, hvad jeg vil have. Nå, okay, så du har hands-on på det punkt? Det er sådan noget, der hedder september. Og så, når jeg har mærket med, så er der en, der fælder dem for mig og leverer dem. Helt Dragør? Ja. Bor du selv i Dragør? Ja. Så du støtter lidt om det lokale her, kan man sige? Ja, det gør jeg jo. Ja. Men altså, når du er oppe og laver sådan en proces i at mærke dem op i september måned, er det en svær proces, eller... For jeg tænker, nu er det første gang, du siger, du står her ved juletræerne. Nej, ikke første gang, det ser jeg ikke. Men du har stået et par år her på markedet. Ja. Men hvad jeg tænker på, første gang du var deroppe og skulle mærke dem af, men før i tiden har du bare haft et juletræ derhjemme. Hvordan, hvad er din baggrund for det? Har du noget med træ og landbrug, eller hvad har du? Skov? Ingenting. Nej. Men når man er oppe og mærke, så bliver man så lidt, man vil gerne have de pæneste jo. Og når man går og glor på for eksempel 20.000 træer, så er der bare pludselig ingen, der er pæne. For det ved siden af er pænere, og så det, man satte mærke på sidst, det er jo ikke pænt. Altså, så det er ikke engang sjovt at gå og mærke. Nej. Men så har man selv valgt dem, så man kan ikke brokse over dem, der kommer. Nej. Hvor mange får du ind hertil? Du ved jo aldrig præcis, hvor meget der bliver solgt. Hvordan gør man det? Ja, jeg får løbende. Så du kan ringe og bestille flere? Ja. Og hvordan er det så, må vi jo så spørge. Nu har der været 2 dage åben, vi er i gang med den 3. dag ud af 6 mulige. Hvordan er det gået her på Jul i Dragør? Det har været den bedste dag, men det er ikke udelukkende på grund af vejret, men også på grund af, at nu er det ved at være tid til at købe juletræ.
Er det sådan nu, at tendensen, tror du, når du ser det her i Dragør og omegn og sådan noget, man gider ikke rigtig gå ud og fælde mere, man vil hellere komme på den her måde og få det ind i sin bil eller parket, eller hvad man nu gør, i forhold til at skulle have det der ude i et plantage? Jamen, der er jo nogen har tradition, de skal ud og fælde. Det har jeg også selv gjort med min søn, da det var mindre. Selvom jeg solgte juletræ, så fældede jeg også selv. Så det er en tradition. Der er ikke noget en tendens. Så på den måde, så er det altså, at det skifter lidt, kan man sige, fra hvor man har børn, eller hvad man nu har, og familie, og hvad det er for noget. Ja, jeg tror ikke, der er nogen et voksen par, der går ud og fælder et træ. Der skal børn med. Der skal børn og kakao med. Børn og kakao. Det skal der. Og nu kan man jo købe kakaoen her på Jul i Dragør, så det er jo også ganske fantastisk. Det er det. Men jeg kommer til at tænke på, du nævnte lige for at høre til sidst din kammerat, du siger, der også solgte juletræer. Var det også her på Amager? Ja, det var det. Ja. Det var det. Så er det jo sjovt, at du selv ligesom er inde i det nu og står her på Jul i Dragør med masser af juletræer og skal simpelthen bare glæde folk op mod jul. Ja, det er meget hyggeligt. Og hvordan med dig selv, Sten, julestemningen? Er den sådan kommet helt op til dig? Du er ikke midt af den, når du er færdig herude? Nej, det går. Det går. Men så... juletræet, det holder ikke til nytår. Så skal det ud. Så skal det ud. Ja. Jamen Sten, masser af held og lykke til dig med juletræssalget, og tak for en hyggelig snak. Jamen, jeg kan kun sige lige måde, og tak. Glædelig jul. Lige måde.